Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Jeg har savnet stemningen på stadion, og den der glæde, man går og lader op til en hel søndag til sådan en hjemmekamp. Stemningen i byen. Det er stemningen, at folk de er glade, og folk de er klar på at føre AGF til sejr. Det er 2-1 til AGF, og så er det Lange Larsens. Folk har hungret efter at komme ud og se noget live fodbold ligge inde på stadion. Der har været lang tid pause nu. Jeg glæder mig til at komme på stadion og forhåbentlig se AGF vinde en masse kamp. Martin Jørgensen! Og nu er det ved at blive en vane, han trykker ind på den distance. En stadionplatte med en stor Claus i halvlejen. Det siger jeg sgu ikke nej til. En pølse med brød, det er rigtig lækkert. Jeg glæder mig til årets første stadionplatte. Aarhus går fuldstændig amok. Og målet igen. Jamen selvfølgelig vinder de. Selvfølgelig gør det. Kom så de vi. Kom så de hvide. Kom så de vi. Kom så de vi.